Sorry, det blir plats til gang. Og det er fra Kalderborg, tror jeg, det er det. Det er Kalderborg, det er nu med plads til Kille. Det er på lette slutter. På lette slutter lige nu, der er på lidt op ad. Og så er det Patrick Bill med nummer 8 på pladen. Husk nummer 6, Morten, der er lidt op, kommer på 3. pladsen. Når vi får en dag, så er det på lette slutter. Det er på lette slutter, hvor han lige nu, der har den her på lidt op ad. Lærne op, så kommer Patrick Bill. Patrick Bill kommer igen. Sæt en gang ind, her kommer der herude i det sidste skridt. Patrick Bille, og det er der. Sådan der.